Du siger, det er meget nemt jo. Det ser nemt ud. Den her synes jeg er sød. Nej, den er for langt i håndtaget. Det er derfor, jeg siger det. Det er nemt for dig. Ja. Prøv at se, den her synes jeg er... Eller skal det være den her?